Ugens krimi fra Krimimassen er Bro Bro Brille af Matthew Arledge. Livet af en midaldrende mand bliver fundet i et forladt hus i Southampton. Frygtelig lemlæstet og med hjertet fjernet. Få timer senere bliver hjertet leveret med bud til kone og børn. Kort efter bliver endnu en mand fundet dræbt og opskåret, og også hans hjerte mangler. Der viser sig et mønster, og medierne kalder det her en omvendt Jack the Ripper. Som I kan høre, der taler om barske og voldsomme begivenheder. Matthew Arledge står bestemt ikke tilbage for Karen Slaughter, Tess Gerritsen eller Jon Nesbø. Så hvis du er til dem, så må du også kaste dig over Matthew Arledge.